Åh, ja. Det er den gladeste lille dreng. Der skal du altså ikke ind under skat. Kan du lige komme ud til far igen? Ja, det var godt. Yeah. Åh, så glad. Han er. Ja. Yeah. Han er den gladeste lille dreng. Ja, yeah, bot. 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 Du er så sød. Ja. Du er en svær en. Er du bare sådan en sød og blød og glad lille dreng? Ja. Ja, det er også rigtig dumme. Far gik ikke med dig i morges. Og så kom far hjem fra arbejde og gik stadig ikke med dig. Dumme far. Ja. Ja, hvis du står der, så bliver Mads Silberg glad. Og han er en flink fyr. Oh yeah. Du er en værre en. Yeah. Hvad? Hop. Hvad finder du? Ja, det her vil få strøm, fordi vores egen er i stykker. Ja. Vil du herud? Igennem hul i hækken? Nej, du skal ikke rode i plastikken. Nej, adbad. Det er godt. Ja. Nej, må du ikke. Bare gå. Ja. Ja. Åh, så sidder blød og glad. Ja, det er dig. Vil du den vej? Okay. Men der skal vi igen, skat. Det var ind i vores egen vogn igen. Det var der, du ikke gad være inde. Ja, det var vores egen vogn. Det var der, du ikke gad være. Du ville ud og løbe, sagde du. Ja. Kom. Så er det godt. Det var godt. Ja, du er så blød.